Jeg skal nå de 400. Ellers er jeg ikke tilfreds med det, jeg laver. Man er da et konkurrencemenneske indimellem også. I Big Ball Brande er Anne-Mette Jensen her ikke kun for at tage kegler. Det er sammenholdet, og det er hyggeligt samvær, vi har her. Det er nummer et. Så derfor tager jeg afsted, uanset om jeg har udfordringer eller ej, ikke også privat, så tager jeg bare afsted. Det er lige lidt lyspunkt her. Anne-Mette har gået til bowling i Brande i 9 år, og i sin tid på banen har hun haft både op- og nedture. Så kan du have en periode, hvor du spiller rigtig godt, og du kan have en periode, hvor du går på munden til. Jeg er så en down-periode, fordi jeg har nogle personlige problemer. Men det er samværet og de sociale stunder, der er den store gevinst ved dagens dyst. De kommer her for at være sammen med andre, og så også fordi de synes, det er sjovt. Man bliver jo bidt af det, man vil jo vinde. Alle vil jo vinde. Man gør det så godt, man kan. Anne-Mette gør også sit bedste. Jeg havde lige en down-periode i anden omgang, men det første og sidste spil, de trak det op. Og hendes indsats belønner sig. Så slog jeg ham. Både på banen og i baren. Og så lavede min makker jo 111, så det kostede jo en omgang øl også, så det fik jeg også lige hele dag, jo. Nej, men jeg har den så til gode, jo. Og hun håber, heldet holder ved. Jeg fik 436, så det var godt nok. Håber, jeg kommer ind i en god stime igen, jo også.